siger bip og bop. Og gud, hvor går det godt. Vi har, hvad vi skal have. Er både stort og småt. Og til jer, der ikke ser så godt eller sådan noget, så skal det lige siges, det er cykelsalen, man kan se, der stikker op imod. Det er ikke bare ham, der er rigtig glad. Nej. Så, altså, så synsforvirring. Han bruger en ikke som pindemad. Er du færdig med at grine? Jeg er færdig med at grine nu. Super. Hej Tobias. Hej Daniel. Oh my god, det er lang tid siden, vi har siddet her sidst. Det lyder næsten som Dennis, det var skræmmende. Hvor kom det fra? Det er ingen ved det, og ingen så det. Jeg siger mælk. Velkommen til Pedefik. What the fuck? Hvad siger du her? Jeg ser en... Du skal lige... Okay. Hvad siger I så? Ja, det er lige det. Jeg ser en gris, der står og sutter den af på en anden gris. Det var ikke sådan en gris. Men du har fat i noget. En der. Og en lille midt. Ja. Så jeg er tre grise. Ja. Sådan noget svineri. Til. Vi har fået en gæst, og jeg kan jo bare passende smide en samtalebold op i luften. Håber på, at du griber den og spørger, hvem er du? Navnet, det er Gunnar. Gunnar Nielsen. Men mine venner, de kalder mig Gunnis. Ja. Uf, ja. Det kan du også bare kalde mig, hvis det er. Skal jeg kalde dig... Gunnis? Gunnis! Hvad sagde jeg det? En rød lampe der? Rolig. Gunnis, det er bare en lampe, der blinker, fordi at, vi er on air. Fil og spørg, er det okay at gå til fest uden trusser? Er det ikke meget normalt? Jeg kender en skotte, der hedder Margarine. Han sailer en dal i søen. Han har næsten ingen penge, men det var sikkert længe en gamle Margarine er død. Margarine bor alene, han er aldrig blevet gift, for en kone er for dyr i drift. Og resten af verset kan jeg slet ikke læse, det er skrevet med en frygtelig skrift. Gamle Margarine har hjemmebrænderi, han brænder selv sin whisky. Tolleren siger, Margarine ikke må, men det vil Margarine sgu da stige på. Jeg er Viggo Lohmann, ja. 37 år, og som, som mine venner siger, så når Viggo siger en joke, så Lohmann. Ja, vi har fået en masse søde historier, og Stefan, det er din tur. Ja, lad os se. Hvad er det, der er 60 meter langt og uden kønsbehåring? 60 meter langt. Ja, så er det da i hvert fald ikke noget med kønsbehåring, mindre det er dig. Og uden kønsbehåring. No. Det er en kø til Justin Bieber-koncert. Hvad?
er fire i den ene og to i den anden? Nej, det er ikke så meget det. Nå. Det er simpelthen skrællede bananer. What? Ja. Ej, for... Det er ikke løgn, du. De har simpelthen fundet på at skrælle bananerne for folk og lægge dem i en foliebakke. Hvor dårlig. Ja, det vil jeg også sige. Fordi at, en moden banane er jo ikke så svær at skrælle. Nej, det er den sgu ikke. Nej, Østrig, det er sammen for jer. Min anden er ikke svær at skrælle. Man skal bare hive tilbage. Så blotter den sig. Flamme med bananen, ja. Der er banane, banane. Køb bananer. Køb bananer. Køb bananer her hos mig. Kvinder kan rigtig godt lide lege. Samleje kan man måske sige, men de kan rigtig godt lide rollespil. Og det som en lille anekdote, jeg kan komme med, det var min kone og jeg selv lavede rollespil på et tidspunkt, hvor at jeg skulle være sømand, og hun skulle være nonne. Altså og, ligesom du ved sådan... Der kom toget. Ja, det kan jeg altså ikke få til at være stille. Nej, men du kunne starte med dig selv. Så skulle vi mødes på en restaurant eller på et værtshus nede i Nyhavn. Og så havde vi lavet en brøler, og den vil jeg gerne give videre. Man skal huske at aftale, hvor man går hen. Min kone og jeg, vi gik på hver sin beværtning. Ja. Det resulterede i, at hun fik en rigtig sømand med hjem. Okay. Hun blev glad, og hun blev tilfredsstillet. Og det er det vigtigste for mig. Så er der en til. Hvad er ligheden med en bokser og en bøsse? De får begge de får begge klask i røven. Nej, ringen. Ja, kan jeg bare se. Forvirret. Men jeg er tilbage. Rolig, Stefan. Slap af. Noget med noget amerikansk valg, der kører i øjeblikket. Var det noget, vi snakkede om sidste gang? Jeg tror, der var noget med noget Mitt Romney. Du vidste, du ikke råbte lidt par gange, hva'? Romney. Han er vist kommet lidt i modvind. Ja. Jeg har hørt noget omkring nogle tilsvininger af visse vælgere. Og jeg siger jo ikke, at det er, fordi han har tabt på forhånd, eller at Obama går stærkt ud og så siger, at de 47%, der ikke stemte på ham. Romney! Oppan Gangnam Style! Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Vi ses, ikke?